fra en start, når man tager et scanningssystem i brug, så bliver det mere besværligt. Det gør det, fordi man skal ændre på sine arbejdsgange, og man skal håndtere papirerne på en anden måde, og de der sådan omhyggeligt indøvede sikkerhedsrutiner, der dækker af for, at der ikke er noget, der ryger om bag ved reolen, eller bliver væk ved en fejltagelse, det skal man sådan lige have repeteret, hvordan det nu spiller sammen med et nyt system. Vi vidste også fra begyndelsen, at et scanningssystem er ikke et, som giver lettelser dag 1. Det giver en indsats dag 1. Og efterhånden, som man så har brugt systemet i et stykke tid, så giver det lettelser. Det giver lettelser, fordi man ikke skal have tusindvis af bilag stående i mapper, men kan finde dem på skærmen. Det giver lettelser, fordi det er nemmere at lede og søge en række bilag frem, end det er at skulle bladre igennem papirmapper. Det giver også lettelser, fordi når bilag er ved revisor, så har vi jo aldrig kunne finde dem og bruge dem til noget her i huset. Det kan vi så nu pludselig, fordi bilagene jo ikke fysisk har nogen betydning længere. Vi kan jo finde dem stadigvæk, selvom de sådan set også befinder sig hos revisor. Så det vil komme til at give lettelser, men det vil være noget, vi kommer til at opleve sådan populært sagt, fra vi påbegyndte de første årsregnskaber nu, og så det næste års tid frem. Der vil vi lidt efter lidt komme til at glæde os over, at nu får vi gevinsten af besværet med at tage den her løsning i brug.